Jeg sidder i øjeblikket i Italien, hvor vi er på bilferie i vores lille Fiat 500e elbil. Og jeg har lige optaget en sekvens til den video, jeg er ved at lave om turen, hvor jeg snakker lidt om ladekort og ladestander og lademuligheder i det hele taget. Jeg tænkte egentlig, at den var relevant som en separat lille video for alle dem, der skal ud og køre elbil og måske er lidt usikre på, hvordan det hele fungerer. Så derfor har jeg lige klippet den ind her efter, så du kan se den separat. Selve videoen om hele turen, den kommer på et senere tidspunkt, så du kan eventuelt trykke subscribe og klokken, så du får besked, når den kommer. Du kan også bare kigge ind en gang lidt senere på måneden, så skal jeg nok lægge et link i beskrivelsen til den her video til hele turen. Jeg sidder her i vores lejlighed i Italien og nyder en stille espresso, og jeg har jo lovet tidligere at fortælle lidt om ladekort og hvorfor det er, jeg planlægger vores ladestop på forhånd. Og det vil jeg gøre nu. Hvis du er ny elbilsejer, så tænker du måske, jamen ladestop, er det ikke bare, man kører ind, plukker i, betaler med sit dankort, og så er man videre. Og der må jeg nok skuffe dig og så sige, nej, sådan er det desværre langt fra de fleste steder. Der er begyndt at komme nogle ladestander, hvor du kan betale med et dankort eller et betalingskort, og ikke behøver at være oprettet som kunde eller have en app eller noget som helst. Sjovt nok er det primært på tankstationer, så det er måske fordi de ligesom er vant til infrastrukturen, men faktum er, at det er mere undtagelsen, der bekræfter reglen, end det er sådan, det er. Som hovedregel, så skal du starte opladning på en ladestander, så skal du have en app. Hvorfor det er sådan, det ved jeg ikke. Jeg tænker, det har noget med økonomi at gøre, at det måske er for dyrt at have indløsningsterminaler på alle de her forskellige stander. Men uanset hvad, så er det virkeligheden anno 2023. Så tænker du måske, jamen er det så bare ligesom nede i min lokale kiosk, hvor han ikke har en dankortterminal, men så tager han MobilePay, så jeg skal bare have en MobilePay-app, og så kan jeg bruge den. Og nej, det er det så heller ikke. Fordi der er rigtig mange forskellige firmaer, som opstiller ladestander rundt omkring i Danmark og i Europa, og de har sjovt nok alle sammen selv deres egen app. Så det vil sige, Clever har en app, Ion har en app, Monta har en app, Spiri har en app, Nordlys har en app, osv. osv. De er så også godt klar over, at du kommer ikke til at have 27 forskellige apps på din telefon. Det er jo virkelig bøvlet, hvis du skal have en ny app til hver ny ladestander, du kommer til. Så derfor er der rigtig mange af dem, der har lavet det, der hedder en roaming-aftale med hinanden. Det er lidt ligesom vi kender det fra mobiltelefoner. Så hvis du for eksempel har et mobilabonnement i Danmark hos UC, og du tager til Tyskland, hvor UC ikke har noget netværk, jamen så har de en roaming-aftale med et tysk mobilnetværk, og så kan du bruge det i stedet for, uden at skulle være oprettet som kunde der, eller have deres app, eller noget andet. Og det fungerer lidt på samme måde med roaming. Men der var det, selvom en app understøtter roaming, så er det ikke sikkert, at den understøtter alle andre ladestander, for det kommer an på, om de har lavet en roaming-aftale med den ladestander, du kommer til. Vi kan tage Clever som et eksempel. De er den største udbyder i Danmark, så der er nok rigtig mange, der bruger. Og havde du spurgt mig for 1,5 måned siden, så ville jeg have sagt, nej, men det kan du slet ikke, fordi der havde Clever ikke roaming. Men de har faktisk lige her i juni 2023 indført roaming-mulighed i deres app, både i Danmark og i dele af Europa. Og det betyder, at har du en Clever-app, jamen så kan du godt starte ladning på en stander, der ikke er en Clever-stander. Bare ikke dem alle sammen. Fordi Clever har kun aftaler med 14 forskellige udbydere lige pt, og der er væsentligt flere end 14 forskellige ladenetværk i Europa. Det er lige før jeg tror, der er 14 bare i Danmark snart. Så ja, du kan godt bruge din Clever-app til at starte på andre ladestander end Clever, men ikke nødvendigvis den alle sammen. Og en lille ekstra krølle på det, nu sidder jeg her i Italien, og en af de udbydere, som er i Italien og i det meste af Europa, er Ionity. Og dem samarbejder Clever sjovt nok også med, bare ikke i Italien. Jeg ved ikke hvorfor, men jeg kan godt finde ladere i Clever-appen i Østrig og i Tyskland og i nogle andre steder, men ikke i Italien. Så havde jeg kun min Clever-app, så ville jeg ikke kunne lade hernede. Heldigvis så er der andre apps, som dækker bedre, så du behøver ikke at have 50-100 forskellige apps på din telefon for at kunne lade. Men du skal nok regne med at have i hvert fald et par stykker. Det er nemlig også sådan, at bare fordi man har et ladenetværk, og man tilbyder roaming, så er det heller ikke sikkert, at man tilbyder roaming på alle sine standarder. Vi kan tage Clever igen som et eksempel.
Jeg har en app, der hedder Ellie, hvor jeg har et abonnement, som er det, vi bruger i det daglige derhjemme. Og i den app, de har en roaming-aftale med Clever, så jeg kan godt starte ladning på en Clever-lader via min Ellie-app, og til den pris, jeg har aftalt med Ellie. Med mindre det er en lynlader, fordi dem har Clever nemlig ikke åbnet for andre end deres egne kunder. Så hvis du skal lynlade hos Clever på alle de her fine nye store lynladestationer, de sætter op rundt omkring i landet, så skal du være Clever-kunde. Der kan du ikke bruge nogle af de andre udbydere. Det er jo en lille smule nederen, men det er nok noget at gøre med, at der ikke rigtig er nogen regulering på markedet. Man kunne godt ønske sig måske, at der var et krav, at man som minimum skulle stille sit netværk til rådighed for andre operatører også, så der var lidt interoperabilitet. Man kan håbe, at Clever de måske åbner, nu hvor de selv roamer på andre lynladere, så vil det jo være meget passende, hvis de også ligesom stillede deres egne lynladere til rådighed for nogle af de andre netværk. Vi må se, hvad der sker. Lige pt, så er det et lukket land. Som du nok kan fornemme, så er hele det her lademarked en lille smule det vilde vesten stadigvæk, så man kunne godt håbe på, at der måske kom bare en lille smule regulering, men jeg tænker, at det retter sig hen ad vejen. Og jeg vil så stadigvæk sige, man skal ikke være bange for at køre på lang tur i sin elbil, hvis man bare forbereder sig en lille bitte smule, blandt andet ved at få nogle gode råd, som du får nu, så kan det sagtens lade sig gøre, også selvom man har en elbil med et lille bitte batteri, som vores Fiat 500e. Man skal bare nødt til at være en lille smule opmærksom og planlægge en lille bitte smule. Og det leder os hen til, hvorfor jeg så planlægger min ladestop på forhånd. Fordi for det første, så er en af grundene, det er, at vi har det her lille batteri. Fordi det betyder, at man lader typisk op til 80-85%, når man lynlader på farten, fordi de sidste 15% tager enormt lang tid. Og i Fiat'en, der betyder det, at jeg har sådan en effektiv rækkevidde mellem ladestop på omkring 150 km. Det betyder også, at fra det ene ladestop, så skal jeg altså finde en lynlader, der ligger sådan mellem 130 og 150 km fra den, for ligesom at have et optimalt flow, så jeg ikke skal lade alt for mange gange. Og det begrænser selvfølgelig lidt, hvilke lader jeg kan vælge mellem. Havde jeg nu haft en elbil, der var som elbiler er flest, så havde jeg nu måske haft en rækkevidde på omkring 300 km på motorvejen, og så var det jo straks langt nemmere. Så tror jeg, bare vi havde planlagt et ladestop ad gangen, så det vil sige, mens bilen holdt og ladet, så vil jeg kigge ind i min foretrukne app, og så vil jeg sige, inden for de næste 200-300 km, hvor passer det også at lade, hvor er der en stander, vi kan bruge. Men i og med, at vi har så lille batteri, så er det meget rart lige at kunne planlægge. Den anden grund til, at jeg planlægger, det er, at jeg ikke bruger nogen tilfældig app. Jeg har nogle bestemte apps, jeg helst vil bruge, og det er på grund af prisen. Som jeg sagde før, så er lademarkedet, det er sådan lidt det vilde vesten, og det betyder, at prisen per kilowatt, den svinger ekstremt meget, kan svinge ekstremt meget, afhængig af, hvilken app du bruger, hvilket abonnement du har, og hvilken stander du lader på. Og det er ikke ligesom vi kender det fra benzin og diesel, hvor der ved vi alle sammen godt, jamen hvis du tanker på motorvejen, jamen, så er det en 10-15% i hvert fald dyrere end nede på tanken, der ligger lidt ude på landevejen. Sådan er det ikke. På de her ladestander, der kan prisen svinge op til flere 100%, afhængig af, hvad for en app, eller hvad for en abonnement, du starter din ladning med. Vi kan tage et eksempel. Jeg kan godt lade på Ionity, som sagt, med Clever, bare ikke her i Italien, men i hvert fald i resten af Europa ser det ud til. Der betaler jeg 6 kroner og 49 per kilowatt-time, hvis jeg lader med mit Clever-app. Hvis jeg lader med min BeCharge-app, som er den, jeg bruger, det vender jeg lige tilbage til, så kan jeg lade for 2 kroner og 67 øre. Det vil sige en forskel på omkring 243%. Så man kan sige, hvis du gerne vil både køre grønt og økonomisk, så er man også nødt til at planlægge en lille bitte smule. Desværre så kan jeg ikke anbefale en bestemt app, eller sige, hvad er billigst, fordi jo, jeg kan godt sige, hvad der fungerer lige nu, men det ændrer sig hele tiden. Sidste år, der havde vi stor glæde af den app, der hed Bonnet. De havde sådan en kilowatt-time pakke, hvor man købte 200 kWh til en fast pris, og så kunne man lade dem, og hvis man ladede mere, så beholdt man den til den der faste lave pris, som var under 3 kroner per kilowatt-time. De har så ændret deres forretningsmodel i mellemtiden, så nu har de ikke de der pakker mere, og de er ikke rigtig interessante prismæssigt mere.
så er der rigtig mange danskere, der har brugt dem, der hedder NLX, også kendt som JuicePass. Det er et italiensk firma, de havde noget tilsvarende, hvor du også kunne tegne et månedsabonnement, hvor du så hver måned forudbetalte for et vist antal 100 kWh, som du så kunne bruge. Hvis du så ikke brugte dem alle sammen, så var de tabt, og brugte du mere, så var det dyrere. Det var så deres forretningsmodel. Men, og det var egentlig den, jeg havde regnet med, at vi skulle bruge på den her tur, men lige for omkring en måneds tid siden, så lukkede de ned for det i alle andre lande end i Italien. Så den kunne vi heller ikke bruge. Og det ledte mig så hen til den, der hedder Bcharge, som også er et italiensk firma, som fungerer lidt på samme måde som NLX gjorde. Der har jeg kunne købe en pakke med 500 kWh, som jeg har en måned til at bruge, og den har jeg givet 175 euro for. Så det giver en pris på ca. 2,67 kroner per kWh, hvilket er ganske fornuftigt. Den bruger jeg så som supplement til mit Elli-abonnement, som er det, vi bruger i det daglige. Vi har ikke nogen ladestander derhjemme, så vi er ligesom afhængige af at skulle lade på offentlige stander. Og der kan man sige, at Elli, de har sådan et abonnement, som koster, da vi tager den, det koster 45 kroner om måneden, og det giver mig så en fast pris på 2,90 kroner på langsomme AC-lader og 3,65 på de fleste lynlader, altså omkring 1 krone mere end her, men dog stadigvæk fornuftigt. Lige på nær Ionity-laderne, som vi har haft ret stor glæde af, men der skal man have et dyrere månedsabonnement på det her, for at få en god pris på dem også. Og da vi ikke bruger dem så meget i hverdagen, så har vi ikke det. Men heldigvis, så er det et af de netværk, som Bcharge understøtter, så kan vi bruge det der. De har så til gengæld ikke så mange andre som roaming-partnere. Ikke så mange som NLX havde, men kombinen af de her to for os i sommeren 2023 fungerer. Ja, nu har jeg så siddet og viftet med alle de her ladekort, og så tænker du måske, jamen, siger du ikke, at man skal bruge en app? Hvorfor har du alle de der ladekort? Og det er fordi, du kan altid bruge en app, men mange apps tilbyder også, at du kan købe sådan et ladekort eller en ladebrik. Det er sådan set fuldstændig det samme. Det er en lille RFID-chip, der er pakket ind på forskellige måder, og den gør, at du kan identificere dig over for ladestanderen, så ladestanderen ved, hvem du er, hvor den skal trække pengene. Og det er langt hurtigere og meget mere stabil måde at starte ladning på, end gennem en app. Hvis du bruger en app, så skal du for det første lige finde, hvad er det for en ladestation, der er på. Det gør den som regel med GPS, så det er rimelig nemt. Men så skal du ind og identificere, hvilken en af de der 8-10 forskellige ladestandere, som er her, er det, jeg sidder ved. Det er ikke altid super intuitivt, hvad nummer den har inde i appen, og hvor det står på standeren osv. osv. Når du så har fundet ud af det, så skal du så starte ladningen. Det kræver så, at din telefon har en internetforbindelse. Og en internetforbindelse, der er god nok til, at den ligesom kan sende besked afsted til udbyderen og ned til laderen, at nu skal den starte ladningen. Og så kræver det til sidst, at laderen så også modtager den her besked fra internettet, før den kan starte ladningen. Og faktisk de 2 sidste ting, det havde vi oplevet vi problemer med begge dele på vores tur sidste år, hvor på en lader, jamen der havde jeg simpelthen så dårlig internetdækning, så jeg kunne ikke starte ladningen. Heldigvis så havde min kone et bedre dækning på sin mobil, og hun havde den samme app installeret, så hun kunne så få startet os op. Men havde det bare været mig, så havde jeg lige lidt haft et problem. Vi prøvede også en anden stander, hvor at jeg kunne godt starte ladningen fra appen. Alt så fint ud, laderen fik bare aldrig beskeden, så den startede ikke. Og i det tilfælde, der er det langt smartere at have en ladebrik eller et ladekort, fordi så er man uafhængig af det. Så hvis din app har mulighed for at få sådan et ladebrik eller et ladekort, så vil jeg helt klart anbefale at investere i det. Det koster typisk 75-100 kroner, og det er en engangsudgift, men du vil takke dig selv, fordi det gør bare det hele så meget nemmere, når du er ude at lade. Til sidst så vil jeg også anbefale, at du henter 1 eller 2 apps, som tilbyder en ladebrik eller et ladekort, og ikke noget abonnement. Der findes nogle forskellige, og dem kan jeg godt anbefale, kan man sige, fordi der er det ikke prisen, der er afgørende. Der får du helt sikkert ikke den bedste pris, men det er mere så, du har noget, du kan lade med, hvis du står et sted, hvor det kort eller den app, du normalt bruger, ikke virker, eller hvis du kommer til en lader, som ikke er dækket af den. Dem, jeg vil anbefale, det er Shell Recharge, som er den ene, og så dem, der hedder Plugsurfing, som er den anden. De koster som sagt ikke noget at hente og oprette, så man putter sit betalingskort ind, og så kan man bestille sådan en ladebrik. Plugsurfing koster, tror jeg, 74 kroner. Jeg
tænker, at Shell Recharge koster nogenlunde det samme i dag, jeg ved ikke. Men det er den størrelsesorden. Og det er sådan en engangsudgift, og så betaler du bare det, du lader for til den pris, der nu er på den pågældende lader. Det er som sagt typisk væsentligt højere, som vi også så med Clever, men de her to, de dækker rigtig, rigtig mange ladenetværk, og det vil sige, chancen for, at du kommer til en standard, hvor en af de her ikke virker, eller begge de her ikke virker, den er ret lille. Og det er en meget god backup at have. Vi brugte det selv på den her tur, hvor jeg kom til en standard, som skulle virke med Ellie-kortet. Den var i deres app og så videre, men kortet ville ikke starte laderen op. Og i stedet for så at skulle køre videre til en anden lader med ikke særlig meget strøm tilbage på batteriet, jamen så kunne jeg lige toppe op med Shell Recharge, fordi den kunne jeg godt starte laderen med. Og jeg lavede kun lige 5 kW, så vi kunne komme videre til en anden lader. Så selvom det var lidt dyre, så var det til at lægge med. Så det vil jeg helt klart anbefale som sådan en slags reservedunk, kan man sige. Plugsurfing og Shell Recharge. Så summa summarum, kan man køre på langtur i en elbil i Europa? Ja, det kan du sagtens. Især hvis du har en elbil, som ikke er sådan en lille bybil som vores, så er det ikke noget problem overhovedet. Det er en god idé at have forberedt sig lidt, så man er sikker på, at man har nogle lade-apps, der virker. Gerne nogle, der dækker rigtig mange netværk. Og helt klart, hvis du kan få et ladekort eller en ladebrik, så er det klart den nemmeste måde at starte opladning på. Og hvis du gerne vil have den bedste pris, jamen så må du shoppe lidt rundt og se, hvad er der gældende lige pt. Hvor kan du få en fornuftig pris på det abonnement, der nu passer til dig.